YouTube. Det er Mian Jacob igen. Nu er vi bare lige skiftet til... Okay, vi skal prøve at få en bord. Og så være vi. Det er sjovt. Men det koster penge at være vi. Vi skal se. Da-dam! Da-da-da-dam! Se. Det er det. Da-da-da-dam! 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 Og du skal altså gå ind på søde Sisse. Okay, og prøv lige at se her. Hun har en dyr. Nu skal I bare lige se her. En af et hvidt år. Ja. Som ikke har flere kæledyr. Før havde hun fuld kæledyr Overalt. Det har hun ikke mere. Det er alle sammen døde. Nemlig. Døde, siger vi. Døde. Ja. Og se her, der er moderator med. What the fuck, det er for en... Da-da-dam. Da-da-da-dam. Nå, men Jacob. Hvad skal vi lave inde på det? Søg mig. Okay, vi ser Jacob inde på det. Og... Hvad var det nu, du... Nå, det er... Jacob. Åmand. Åmand hedder han faktisk. Jacob Åmand. Og jeg er nice, ikke? Jeg elsker fodbold, står der. Det er min storesøster, der har skrevet det. Okay. Dum. Der fik jeg så lige vide, at han har en storesøster. Han har en storesøster. Som er 12 år. Hun hedder Ida. Og vi bor i familie sammen. Ja, hvis man er søster, så bor man nok i familie sammen. Men... Det gør jeg og Christoffer ikke. Okay. Det var... Nu spurgte jeg lige en, om vi skulle være kærester. Slogan! Ja, jeg har bare haft Rebecca derinde. Hvor klamt. Derinde. Prøv at se, hvor klam om der. Han burde ikke kunne slå mig, vel, synes I? Nej. Nej, den her. Måske bliver jeg rapporteret, men jeg gider ikke. Hvor er du ondt, stod der? Hej, DSV, det betyder desværre. Men det er firma. jeg hedder Mine 97. Og kan du godt lide sådan? Se, Lens høretelefoner eller andet art. Hov, hvad var det? Det er den der. Den der computer-ting igen, hvis man altså ser mere end til Jacob. Velkommen ind i Pet Park. Vi går ind med min lille ulv, som jeg købte til jer, da jeg var inde. Wow. Og til autograf. Jeg har... Da-da-da-dam, da-da-da-da. Det kommer kun til dig. Sådan her gør det professionelt. Sådan her gør man det professionelt. Puh. Og så er vi ikke professionelle mere. Det kunne være tredje video. På en enkelt time. På faktisk ikke engang en... Okay, på en enkelt time skal vi sige det. Skal vi sige det på en enkelt time? Ja, vi siger det på en enkelt time. Jeg synes bare, når den skal stoppe. Vi siger VIP-klub. Ja, vi siger VIP-klub. Og Jacob, stop den dumme video. Ej, det var undskyld, YouTube. Det skal altså være 6 minutter. Nej, det skal være 4. Nej, 6. Ups.